Hej Palle. Hej. Hvordan går det? Pissegodt. Det var godt. Hvordan er ægteskabet? Det kører hamrende godt. Det er blevet lavet totalt 200% om, siden jeg vil sige, vi lærte dig at kende første gang. Så det er fra noget, som ikke rigtig kørte. Jo, det kørte, men alligevel ikke. Men man kører bare år efter år efter år. Og så blev ens kone fuldstændig lavet om, totalt. Det er svært at beskrive. Så det er en forvandling? Fuldstændig. Total forvandling. Til det positive i hvert fald. Fuldstændig, ja. Er det noget, du vil anbefale? Helt vildt. Helt vildt? Sindssygt meget. Det burde være noget, man lærte i skolen. Ja. Ja.